Hej folkens! Hej folkens! Så er jeg for helt ondt i halsen at sige det på den måde. Velkommen til et meget anderledes spil på Robin Samson. Et meget, normalt meget plejer at spille herinde på kanalen. Lad os sige, at det her er faktisk et spil, vi har haft ville spille i et halvandet år, men kommer aldrig videre med det. Problemet var lidt det der med, at vi havde så mange ting, vi gerne ville lave, og så fik vi aldrig lavet det, og så, ja, så var der så mange forskellige ting og sager. Men så vi, hvor godt I tog imod, at de her videoer, for eksempel med Muddy Heights og sådan noget. Så tænkte vi, ved du hvad, lad os prøve at lave det her. Det skal nok blive rigtig sjovt. Det vil vi rigtig gerne prøve. Især fordi, at vi er, eller jeg er i hvert fald, en hardcore weebo. jeg har også set rigtig meget anime. Jeg er også lidt en weeb, ja, det er et weeb-spil, det her. Det her, det er nemlig et doujinshi-spil. Og hvis tænker, det er ikke det, som nogle af jer måske tænker på. Og hvis I tænker det, så burde I skamme jer. Ja. Det er et fan-made spil, ja. Og det er det, det betyder, by the way. Stort set. Det er et fan-made spil, og det er fan-made af en vis serie, som der var en rigtig, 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 rigtig sindssygt populær anime tilbage for, ja, en del år siden. 2009 omkring, og så lavede de så nogle filmversioner af dem. Og der er nok nogen, der måske kender dem, men vi vælger at udtale med vores dårlige japanske accent. Er I klar til det? Er I klar til det, folkens? Puella. Puella Maki Madoka Magica. Maki Madoka Magica. Og jeg tror sådan, alle kender det, hvis jeg bare siger, at det er Madoka. Ja. Basically. Det er den anime. Og hvis jeg har set den, jamen, så vil I vide, at det er en rigtig, rigtig fed anime. Og den, god stil. Den er laver en noget af en curveball på en, fordi det virkede. Det er en anime, der virkelig bare, grunden til den også bare, jeg tror, den virkelig klarer sig så godt, som den gjorde, virkelig det her med, at den i starten er den bare sukkersød. Og det ændrer sig meget, meget hurtigt. Den begynder at tage en meget psykologisk drejning, ja. Og blive meget twistet og dyster. Så kan virkelig godt anbefales. Ja, hvis I ikke har set den, kan kun anbefales. Kan kun anbefales. Men det her, det er et fan-made spil, der er baseret på det her univers, og baseret på, at man skal spille som de, er ikke de fem piger? De er en af de fem piger, og jeg tror ikke, der er noget spoiler i det her spil. Nej, ikke som sådan. Så vi skal prøve at være magiske piger. Og vi skal være de perfekte magiske piger, og vi skal faktisk ud og redde verden for de onde hekse. Så lad os bare prøve at springe ud i det. Jeg har kun set folk spille det her før. Jeg har tilbage aldrig set i gymnasiet sad der nogen fra min klasse til at spille det her. Men jeg fik aldrig rigtig prøvet det, så og som sagt, jeg har aldrig prøvet spillet før. Lad os se. Og det første indtryk, jeg har fået, det er, at baggrundsmusikken, som I hører lige nu, det minder mig om en gammel amerikansk 90'er krimiserie. Lyder det ikke som sådan noget? Det lyder som introen af sådan en rigtig gammel, hvor der bare kommer sådan en tekst på. Og sådan noget gåsehud, eller nej, den er ikke den. Nej, den er med sådan noget gys. Nej. Men det er bare det, der eneste, der tænker, ui. Sådan her, nu kan jeg også. Ja, vi kan, så vi kan bare gå over hinanden. Oh my god. Det sjove er, jeg har før til nævnt, at jeg godt kunne lide hende, den røde af dem. Men det var det er hende. Jo. Jeg kan ikke huske, hvad der er, hun hedder, eller hvad jeg vil sige Kyoto, men det er lidt noget andet. Jeg tror, der er Kuyoko, ikke det noget? Det kunne godt være. Men jeg kan huske, at jeg nævnte, at jeg godt kunne lide hende. Men efter vi gemså dem i filmformat, det kan jeg faktisk efterhånden godt lide. Hvor er der? Ja, det tror jeg godt. En af de to kan jeg egentlig rigtig godt lide. Det er generelt alle sammen rimelig nice karakterer. Ja. Men jeg ved godt ikke, hvem vi skal være. Hvem har det eneste, jeg ikke kunne lide, det var faktisk Mami. Hende kunne jeg ikke lide overhovedet. Jeg synes, hun var bare sådan. Jeg kunne ikke lide Miki. Det var bare for glad. Jeg kunne ikke lide den blå. Hun hed Sayaka. Var det ikke det, hun hed? Men det hed hun ikke Miki Chifuno? Nå, det kan godt være. Jo, det kan faktisk godt være, det er det, hun hed. Jeg tror, det var det, hun hed. Det var gæt. Det er bare battle på knowledge. hvad tager du? Hvad tager du? Fuck det. Jamen, jeg var sådan, enten vil jeg vælge Humura, ellers vil jeg vælge Madoka anyway, så jeg er glad for, at det var de karakterer, vi valgte. Og vi skal sige, at vi har aldrig nogensinde prøvet det her spil før. Wow! Oh my god, det er mega OP! Så ej, hvad siger de? Jeg kan godt lide, at du lige brugte din ultimate. Nå, det er Y. Lad mig lige minde dig om, at din ultimate, den sluger din gem. Jeg har aldrig prøvet spillet før, ikke blame mig. Hvis jeg har set animeen, så ved jeg, der er et koncept, der hedder, at du har en soul gem, og det er basically bare din sjæl. Og det er den, du bruger til magi og sådan noget. Og i det her spil her, hver eneste gang, du bliver ramt, så mister du altså noget af den her gem her. Og det har du ikke lyst til at blive ramt af, fordi så begynder du altså at gå mod at dø. Og det er ikke godt. Det er ikke så godt. Det er også lidt baseret på, ja, serien også. Det er meget taget fra oh, nej, jeg skal lige vende mig til styringen her. Jeg synes, det er sådan lidt den der, det er lidt svært at så holde styr på. Det er nice evnen der. Det er mega OP!
Hvad kan jeg? Nå, jeg kan... Jeg kan kaste granater. Oh my god, jeg kan lige sådan det der med, hun har... Det er sådan, at du har sådan granater og rocket launcher og alt muligt. Jeg har bare... Pige. Det kunne have været omvendt. Jeg fik level up. Vi har jeg ikke fået det. Og hvad? Er hun så dårlig? Og så... Åh, jeg kan holde den inde. Lyserød. Men man kan se, lige nu er vi ikke blevet skadet lige nu og sådan noget, og det går jo ret godt for os. Det siger vi nu. Jeg har faktisk aldrig prøvet at spille her før, så jeg er faktisk overrasket over, at det går sådan okay for mig. Jeg sidder bare og skyder over det. Jeg er ikke, hvad jeg skyder henne. Altså, så synes jeg også, det går meget fint. Men I kan se, der er nede på den står det der soul limit, og det er egentlig basically, hvor meget vi har, indtil man permanent dør. Altså, man... Ja, men oh, dør, man dør permanent. No! Jeg vil ramme det der. Jeg fik level igen. Måske skal jeg lade være med at stjæle alle dine ting. Hvorfor et angreb bruger du? Bruger du B-angrebet, den her? Jeg bruger A. Jeg prøver på B. Den er lidt... Det er lidt kraftigt angreb. No, I see. No! Ej, jeg blev ramt. Lol, det var nice. Ups. Lol, det var nice, det der. Hvordan gjorde I det? Det var dit... Var det ikke dit ultimate, eller hvad var det? Ej, jeg tvivler. Og hvordan var det, jeg lige gjorde det igen? Ej. Det, når du holder den her nede op, så kan du simpelthen bruge flere evner, for eksempel. Ui. Ui. Sådan der, vi fik den. Jeg elsker, hvordan stiler. Hvorfor har du mere score end mig? Hvordan har du mere score end mig, men jeg har meget mere... Fordi det er mig, der er en lyserød af dem. Nå. Gud, jeg fælder ned. Vi skal videre. Jeg synes, din karakter passer meget til sådan, hvordan du normalt vil styre en karakter. En, der bruger våben. Jeg synes faktisk stadig, det er ret sejt. Det er faktisk fanmade, der som sagt. Det er ikke officielt, det her spil overhovedet. Det synes jeg er mega fedt. Det er noget, nogen har siddet sig ned og bare lavet. Af ren interesse, fordi at personen måske godt kunne lide serien. Det synes jeg er mega nice. Det er god stil. Det kan jeg rigtig godt lide, den idé. Jeg er faktisk ret god, hende. Altså, sidder du og roser dig selv, får du rigtig god. Og så, wow, hvor er jeg bare mega god til det her. Nej, de der synes jeg har set... Kan jeg ikke skyde dem her? Nej, de laver et eller andet dingle. Nå, okay. Nej, der fik du det level. Ah, det var på tide. Nej. Åh, ja, der er granater over det hele. Nej, de bliver ved med at komme. Gå med dig. Jeg er så bange for at dø i det her, fordi det er som sagt en permanent death, hvis man dør-agtigt. Problemet er, at du har så meget limit på det ene. Jeg har ikke ret meget. Du kan se, at min den ryger rimelig hurtigt nedad. Ikke så? Ikke cute? Hun er så dejlig. Hvad du kan rigtig sød. Jeg tror virkelig, du skal prøve at bruge dit ben noget mere. Nej, efter mig. Prøv at bruge på ben, mens du holder os andre sider inde. Den står over ved mig. Altså, det her, det er mit B. Jamen, der er forskellige. Lol. Du kan holde den inden til at supercharge. Jeg vidste ikke, at man gør det i så lang tid. Ja! Hvis jeg kan finde ud af at ramme ordentligt. Generelt, egentlig, det her spil, ikke? Det viser også bare, hvor mærkeligt designet var i animeen. Det er virkelig sådan noget, de der mennesker, de er skæg. Ja, det er meget sådan meget fantasifuld stil. Den har sådan meget, hvad kan man sige, abstrakt stil. Ja, jeg lader lige dig nok dem der. Det synes jeg mega mærkeligt. Det ligner sådan nogle frisører eller sådan noget. Du får level igen. Har du prøvet sådan at for eksempel holde tryk på B, mens du går til en side? Jeg kan ikke gå, mens du gør det. Kan Hvad kan den ikke? I don't think so. Jeg tror ikke, det kan. What? How did det var, you det var A. Det er den normale weak attack nede. Lol, det vidste ikke, at den også har. Ja, se, jeg kan godt lide. Det er dig, der den. Du er lige bekræftet. Så skal du lige bekræfte for mig, du er mere magisk pige, end jeg er. Jeg skal trykke, hver gang jeg vil skyde. Her, værsgo, få nogle håndgranater. Nej, ej, jeg blev ramt. Ej, hvor er mega mig. Det var mig. Nå, du har fået tiden til at gå i stå. Ja, den evne er der også noget. Ja, prøv at se, hvor meget jeg har mistet med mit liv. Det er en fed detalje. Prøv at se, hvor hurtigt min soul limit forsvinder nu. Det er fordi, jeg er blevet skadet. Man har ikke lyst til at blive skadet, det her spil her. Ja, det kan jeg godt se. Det er så mega nice, det der. Ja, se, det er ret godt, det der. Også den store af dem. Ja, jeg synes, du var også OP. Ej, men det er så sød. Hvad siger du, hun lever? Er det cute?
Jeg vil skyde mig selv. Jeg er glad for, at man ikke kan skade hinanden. Åh, oh, vi skal gå videre. Ups. Åh, oh, det er så cute det her. Jeg har ikke prøvet det her spil før. Det er meget sjovt det her spil, faktisk. Ja. Jeg synes, den har lidt det der meget Castle Crashers, men man går meget fra side til side, ja. Faktisk. Det kan jeg godt lide. Ja, det er faktisk sandt, ja. Ja. Nu du siger det. Den har det en lille smule, det synes jeg er lidt cute. Og så har man også, ligesom i Castle Crashers, hvor man også har forskellige evner. Det er faktisk det der, meget det samme. Åh, det er også... Åh! Oh. Jeg kan godt lide musikken, den er sådan lidt rollespilsagtig, synes jeg. Men igen, jeg synes, det er mega imponerende, at det her det er et fan-made spil. Ja. Fordi det der kunne jeg altså godt se som et officielt spil, det her, for at være ærlig. Ja, det kunne de godt udgive som et officielt spil. Også den, ham der lavede det, han tog 100 yen for det dengang. Man kan så godt nok ikke købe det længere. Det er cirka det, der svarer til 6... Nej, til... Oh. 100 yen er 1 dollar, så det vil sige, det er 6 kroner. Oh. Eller ej, der er mange. Det er faktisk ikke så meget at tage det til. Nej, det er slet det, ikke galt. Det er 10 dollar. Det er slet ikke galt. 1000 yen var det. Nå, 1000 yen. Så det har været 60 kroner, at personen tog for det dengang. Dø mere. Det er ikke her, vi skal begynde at bruge anime-terms. Man bare skal begynde at råbe Shine og Desu og alt muligt. Det må ikke blive for cringe. Ui. Ja, det går da meget fint, det her, synes jeg. Monstrene ser så også bare mega dystre ud. Jeg kan det gør det, de er så uhyggelige. Ja, og det så var de også i serien. De er så virkelig uhyggelige. Ja. Det var virkelig sådan noget, man bare tænker, hvem har lavet det her? Sådan, jeg troede det her var en børneserie i starten, på grund af den måde de så ud. Jamen, jeg fik også ideen, at det her det bare var sådan noget rigtig børneserie. Se, at nu bare var sukkersød. Se, nu begynder du for meget level lige pludselig. Ooh, I like that. I like that. Det er fordi jeg er lyserød, Swiss. Det er også sådan noget, du kan stå op i luften og bruge din angreb. Ui. Det er ikke noget, der sker noget med jamen den der. Jamen jeg tænker også. De står bare i vejen. Jeg tror bare, de laver sådan nogle spikes, som jeg bare ikke må gå i nærheden. Ja, der har jeg også idéen. Det er det, de gør. I see. Nej, jeg blev ramt. Nej, jeg blev også ramt. Jeg blev ramt af de der spikes der hele tiden. Nå, altså, du kan også bruge mit til det. Ja, det er også til fordel for mig. Okay, men jeg kan egentlig bare se, hvad special gør, ikke? Men mister faktisk ikke Soul Gem af det, så du må faktisk godt bruge det. Jeg har ikke brugt mit special endnu. Men det laver bare dit liv mindre et lille stykke tid. Skal jeg prøve at bruge mit special? Jeg tror ikke, vi har set det. Det kan du godt bruge lige om lidt. Bare prøv at bruge det her. Det kan jeg garanteret mega godt. Jeg har ikke lyst til at bruge det, når der ikke er nogen. Nej, det er måske ikke så god idé. Ikke så smart. Jeg kan lige baggrund, er det ikke et exit-skilt? Ja, er det et exit-skilt, der bare kører rundt? Oh, nej. Det er en boss, det der. Jeg kan ikke se, hvad der står, men det ser sejt ud. Åh, det der glæder mig ikke til. Ah, gå med dig! Ja, de danser sådan over til en. Nej, jeg blev ramt. Måske... Nej! Nå, det var mit... Nå, det er dit ult. Okay. Mit ult, det er at lave dit der. Åh, hvor skulle de der? Ah! Okay. Nå ja. Bare skynd dig og skyd. Bare skyd løs. Åh, det hjælp! Det hjælp! Ups, nej! Det gjorde jeg bare ikke! Nej, du kom til at gøre det igen! Ups! Mit liv er så lavt lige nu! Nej, jeg er død! Nej, du er permanent død! Nej, jeg blev genoplevet! Nej! Men det var bare ikke så godt, jeg blev genoplevet! Fordi det æder ens gem! Nej, det er ikke godt! Altså, jeg vil ved med, at jeg ser super dum ud lige nu! Hvis I ikke ved det, basically, den der gem må ikke blive helt sort! Og min er allerede begyndt at have sorte dele på sig! Ja, det er ikke så godt. Fordi så er det tegn på, at man... Ah, kom her! Nej, der kommer flere af de der, jeg kan ikke lide dem! Åh, der er flere spikes, dem skal vi lige have væk. Sådan der. Hvornår dør bare sådan, og har den ikke... Det er egentlig mega god en! Du er egentlig har mega god en. Det er fordi, jeg har hovedkarakteren. Og hovedkarakteren vinder altid alle ting. Så, vi det fik den! Tilbage til den rigtige verden. Ja, nu ser det hele mere normalt ud. Nu ser det ikke så skørt ud. Den skal jeg tage, hvis en af os skal tage den. Det er Gertrud. Vi bekæmpede Gertrud. Det var Gertrud. Det var det faktisk. Ja. Det var sådan noget, det er Charlotte, den hed, den her. Nej, det er rigtigt. Og så må man vælge en ny karakter. Okay, skal jeg prøve? Ved du, jeg vil gerne prøve. Så prøver jeg hende. Du vil vælge hende, du ikke kan lide. Ja. Skal jeg så vælge hende, jeg ikke er så stor fan af? Okay.
så vælger jeg se, hvordan det går. Så vælger jeg min yndlings æbletøs bagefter. Æbletøsen. Det er æbletøsen. Hvis man så selvfølgelig har set den. Åh, musikken. Den lyder sådan helt glad. Jeg kan godt lide, at du altid formår at vælge de karakterer, som bruger våben. Wow, det er din hår, der gør det der. Du har mega mange ting. Åh, det er det ulempe med mig. Jeg har et svært, så det betyder, at jeg sådan, jeg kan ikke skyde for lang afstand. Jeg bliver nødt til at gå over. Tænker, skader du mere? Prøv at se, hvor meget du skader. Lol, ja, jeg gør. Du skader mega meget. Nice. Det kunne faktisk være virkelig sjovt at så sådan vide. Okay. Ej, det vil jeg faktisk spørge om bagefter, fordi vi har ligesom ikke fået introduceret til alle karaktererne endnu. Hvad for noget? Det var bare, at med hensyn... Ej, jeg nævner det bagefter. Med hensyn til hvad? Med hensyn til alle karaktererne, der er svåben og sådan noget. Fordi nu har vi ligesom vist, at vi har bue og pil, vi har svær, vi har to typer gun og våben og sådan noget, og den sidste har et spyd. Det kunne egentlig være sjovt at være, hvis man selv var i sådan en situation. Hvad for nogle våben ville man egentlig gerne have? Ja, hvad ville man egentlig selv gerne have haft? Det synes jeg faktisk, det kunne være et mega fedt spørgsmål med hensyn til det her spil her. Hvis I var i, ligesom i spillet, hvad for et våben gad I så godt at have? Altså hvis I faktisk var i det her, i den her verden. Åh, jeg tror faktisk, vi går igennem døren. Ups. Ui. Nej, kom her! Scrap! Kom her, jeg bliver spist. Er det her mit guld? Det er da ikke særlig specielt. Det kan jeg ikke rigtig sige. Nej. Boom. Ej, hvor er vi gode. Okay, jeg tror, det er meningen, hvis vi kunne den dør der. Og nu er der bare masser af flasker. Det er sådan nogle mærkelige omgivelser. Jeg kan ikke helt se, hvad de her figurer skal forestille. Det ligner sådan en sygeplejerske-mus. Ja. Jeg tror også, at ideen skulle lige noget sygeplejerske noget. Hold op, jeg skader meget. Det er one. Nej, ikke! Jeg one-shotter nærmest. Hun er faktisk ret god, den hende var. Hun er mega god. Boing. Seriøst, jeg elsker grafikken i det her spil. Ja, grafikken er mega nice. Den er så cute. Sådan ret sådan pixeleret. Ja, nemlig. Jeg elsker pixelstil. Det er... Jeg skader mega meget! Hvorfor er det for godt, jeg skader? Jeg kan godt lide, se hvor god jeg er. Mig. Hvad? Hvad for en vej skal man gå? Åh nej, der er vej. Vi kan jo ikke læse det! Det er den moon language. Okay, til den her. Du tog en lyserød vej. Ja. Hvorfor har... Nej, jeg blev større, så det er din skyld, jeg blev større, sis. Ja! Oh. Nej. What? Hvad var det? Det var, hvis jeg holder min ting ned, så skader jeg endnu mere. Fuck, det snyder det der jo. Hun er mega god. Hvad så lidt, jeg skader imellem, i modsætning til? Ej, hun er sjov at styre hende her. Hende kan jeg godt lide. Jeg tror faktisk godt, du ville kunne lide at styre hende her. Det tror jeg godt, jeg kunne. Ja. Åh nej, der er ikke to veje igen. Der er to veje. Okay, lad os prøve mit ul. Hvad? Jeg har mistet sne i mit liv på et slag. Jeg synes, det ligner, at hende her ikke har noget ul. Okay, nu slår vi dem sådan helt seriøst. Så. Drengene. Jeg er så død! Jeg mener pigerne, fagiske pigerne. Jeg døde faktisk lige der. Nå, du er helt død! Nej, det er rigtigt. Du er ikke helt død, før den bliver helt sort. Ja. Det skal jeg lige huske på. Så. Jeg synes, det her de skader os mere. Hvor lige lad være! Gå med jer! I er mega irriterende! Jeg synes ikke, jeg kan huske den fra serien. Okay, hvad for en vej? Tager vi lyserød eller blå? Lyserød. Det ligner sådan en slikveje, eller sådan noget. Boom! Mami er ikke særlig god. Er man ikke det? Bare gå videre. Nå, det var altså for at se, om jeg kunne udnytte det, at jeg kunne holde den. Jeg har virkelig lyst til at sige en masse spoiler-ting, men jeg skal også lige prøve at holde lidt igen. Nå, du mener, jeg basically skal dø lige om lidt? Ej, igen. Nej. Ej, det skal man ret. Jeg vil bare ind. Jeg kan lide det fag, men det kunne gå ud over dig. Jeg kan lide, du har mega mange seje våben, men du skader ikke så meget. Nej, jeg skader ingenting. Jeg tror, hun hedder Mickey. Ej, jeg tænkte nok, jeg har først set navnet nu. Tomoe. Tomoe. Mami Tomoe. Så hvor lidt liv, jeg har. Jeg tør ikke hoppe ned. Whee! Nej!
okay. Jeg tror, du skal hoppe videre. Der er en pil, søsk. Nej! Du ved, når der er en pil i et spil, skal man gå den vej. Nå ja. Se, der er... Åh, det er madverden. Nå, hvor er det så cute. Hvad? Det er madverden. Åh, jeg kan... Okay, jeg kan stunne den. Det kan hjælpe mig. Åh, man kunne samarbejde mega meget på den måde. Hvis du stunner dem, og så kunne jeg dræbe dem. Og det er mega cute, det der. Det er mega cute. Når du gør det der med håret, det er mega sødt. Det er mega sødt. Og kan du prøve at stunne de her, måske? Se! Ah. Det er da mega smart, hvis man kan det. Det er bare besværligt. Det var ikke lidt nemt. Det er lidt mindre nemt at bruge. Og hun er faktisk... Jeg kan faktisk godt lide at assistere. Hvad? Det er hun er mega overpower. Hun slår mig ned ihjel på et slag. Ja, jeg one-shot er helt vildt. Get. Kom igen, døj! Til gengæld bliver jeg også hurtigt skadet, fordi jeg netop er en meget offensive karakter, kan man vel sige. Prøv at se, hvem der, hvor meget du har mistet, hvor meget jeg har mistet i forhold til dig. Jeg startede med mere. Det er selvfølgelig sandt. Det er selvfølgelig sandt. Boom! Wow, jeg mistede også... Ja, nu gange kommer de bare ind for skærmen. Det er mega flabet, ja! Jeg fik ikke muligt for at reagere på det der. Det er snyd, ikke? Det er ligesom mega snyd, ikke? Det er sjovt, at jeg har mere score, end du har. Og hvad? Nej. Hvorfor er der piller, imens der er alle mulige søde sager? Sukker, krydderier. Det er krydderier. Sukker, krydderier, masser af piller. Sukker, krydderier, masser af piller. Hvordan kom du derop? Nå, man er dobbelt op. Lol, vi så ikke, der var dobbelt op. Jeg har fundet, hvor der er en boss her, hvor vi skal være. Ah! Charlotte! Det er Charlotte! I see. Jeg er meget bange for at dræbe den. Jeg har det på fornemmelsen, at den gør et eller andet virkelig... Nå, okay. Du kan bare slå den uden problemer. Okay, vi kan nakke den. Hvorfor har du på fornemmelsen, at den begynder at blive OP eller sådan noget bagefter? Ja, jeg har ikke en af den her ting, så bare blive siddende der. Nej. Se. Men lav en mega sød lyd, synes jeg. Okay. Så. Kan du få den op af? Jeg kan prøve. Prøv, du blev ramt. Ja, jeg gjorde. Kan du gøre det, Sisk? Jeg tror, vi skal dræbe alle de her, før vi dræber alle de andre tyve. Sådan der. Meget bedre. Så. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se nogen boss lige nu. Så der er den. Der... Jeg synes bare, du flyver rundt bare sådan, bare for at være der. Vi er godt, vi fik den. Der har vi den rigtig. Nu har den nået sin final form. Lol, der er direkte animeret, ligesom i... Du... Ej, hvor den så! Så er der mit ulv. Nej. Nej. Wow, du skød meget. Jeg tror, det er en god ting, at vi er her, og vi har platformer her. Jeg tror bare, vi skal holde os heroppe. Nej. Kom med dig. Så. Åh nej. Jeg kan ikke lide det der. Nej, du dræbte mig med næsten med skærmen. Her var du nederen. Ligesom anime. Hold op. Kom så. Hvad? Ramte du den overhovedet? Ja, det gjorde jeg. Hvad? Missede den mig? Nice. Den missede også mig. Lol, skaderne er så også helt vilde. Og hvis du bliver ramt lige efter, du har brugt ult, så mister du livet, der var blot. Så du har virkelig ikke lyst til at gøre og satse for meget med dit ult. Jeg tror ikke, hende her har ult, for jeg ikke kunne bruge det. Jo, du gør et eller andet. Jeg gør det her, men det er bare det. Se. Jeg tror, jeg lige skal passe på nu, for jeg tror, hvis jeg bliver ramt, så mister jeg det, der er blot lige nu. Ja, man mister det hele. I see. Vi hopper lige over på den anden side. Det er ikke særlig godt. Jeg skal hellere lige... Nej, kom med dig! Nej, au! Den er så virkelig sød! Den er så lidt cute. Boom! Den skader mega meget alligevel. Nej, det er værd! Sidste, prøv at bare følge animen og gøre sin pligt. Kom med dig, Charlotte, du er grim. Jeg tror, du har valgt den forkerte karakter at styre. Vi fik den! Så! Bliv nakket! Jeg kan lige, at den ikke er i pixelstil i forhold til os. Ja! Den er lidt cute. Sådan er normal verden igen. Du er ved at få meget af det der sort, yep. Det er ikke så godt. Se, jeg har fået nøglen, jeg vinder.
Prøv at se, hvor god jeg er. Jeg tror, det var godt, der var sådan en der, fordi det som der er med den der ting, den smed, det er sådan en, som der gør, at det der sort forsvinder fra en. Så det er sådan en dejlig ting, at få fat i sådan en der. Det er en meget god ting. Det er en rigtig, rigtig god ting. Skal vi prøve en til? Skal vi prøve en til? Vi kan prøve en til. Hvad skal du prøve? Okay, jeg lovede mig selv, at jeg gerne vil styre æblepigen. Så tager jeg Shoshai hende igen. Jeg tror ellers godt, du har prøvet at styre Mickey. Hun er så sød, hende her. Musikken. Det er tv-verden. Det er der designs i de her spil, i det her, det er så mega mærkeligt. Det er virkelig mærkeligt. Okay, jeg skal lige vende mig til, okay, hvordan fungerer det her? LOL! Det der, det fylder mega meget på skærmen. Nej, det fylder mega meget begge to. Mit fylder mega meget på skærmen, når jeg smadrer noget. Det er mega nice. Ja, du har allerede fået level. Nice. Så har du rigt. Okay. Nice. Hende her glæder jeg mig også lidt til at bruge. Jeg tror, mit yndlingsdesign er alle pigerne og sådan noget. Jeg tror faktisk, det er lidt hende her. Jeg kan godt lide hende her. Jeg kan også lide Madoka. Hun har også sødt design. Yeah. Aha! Men hvem synes du sådan ser sødest ud? Hvis du skulle vælge... Få din indre Weevil frem. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor Madoka synes jeg altid var sådan lidt, like... Bare sådan, like, den der lidt for uskyldig ud. Hun ser meget uskyldig ud. Og var sådan nærmest uskyldig dum. Som irriterende. Og det værste, det var hun jo egentlig ikke. Hun virker meget uskyldig dum. Og så dø! Perfekt! Ui. Jeg kan lide sådan en hel tv-verden, det her. Hvorfor vil jeg egentlig gerne have, at jeg vil bruge den her? Hvorfor skulle jeg have lyst til at bruge den pistol, ikke? Når man er... Lol. Blærerøv. Jeg skal lige pose. Så skal jeg prøve at se det vildeste angreb, jeg har. Var det ikke vildt? Altså, der er ikke noget, der kan slå det der. Nå, okay. Du kan ikke bare skyde mig i hovedet. Kan du falde ned i hullet? Jeg tør ikke prøve. Jeg har ikke lyst til at finde ud af det. Jeg har heller ikke lyst til at finde ud af det. Og de kaster med tv'er. De kaster med tv'er. Så får vi jo... Dumme folk, men vi skal ikke kaste med tv'er, man skal se dem. Man skal se dem blive kastet. Ui, de skader helt vildt. Ej, men det er mere, hun er mega effektiv. Og hvad? Hun skader helt vildt? Altså din... Hvordan vil du også forvente, når man bruger sådan bomber og sådan noget? Altså Mickey, hun bruger kun et sværd, det synes jeg. Nej. 39. Nej, kom her. Lol, det skadede meget, det der. Du skadede også åndssvagt. Det skadede mega meget, når jeg bare går opad. Og det går da meget fint. Ui. Det simpelthen går... Åh nej, jeg er bange for at falde. Jeg kan godt lide, jeg synes Tina, hun er meget nem at styre på en eller anden måde. Jeg synes, der er et eller andet... Jeg synes, der er et eller andet nemt ved hende her. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg har ikke lyst til at finde ud af, hvad der sker, hvis man falder ned i de huller der. Ui. Ej, det har jeg heller ikke lyst til at vide. Jeg tror også bare, jeg prøver at holde mig opad så meget som muligt. Så. Nej! TV'et falder ned, efter man slår dem. Oh. Mister alt for meget lige nu. Ej, bare har en lang rækkevidde, det er da helt vildt. Ja, det er mega meget. Oh my god, det der minder mig. Nå, mega meget. Prøv at se ned i bunden. Oh my god, vi er på tv, hej mor! Vi er også på tv'erne. Nej, hvor er du nede ad. Det giver stød. Det giver stød nogle gange. Jeg tror, den vælger en tilfældig en, som lige pludselig giver stød. Prøv at se på tv'et. Det er sejt. Det er mega sejt. Jeg kan godt få lige den her del af banen, det minder mig om det gamle PlayStation 1-spil, der hed Gex. Ja, I guess. Jeg kan godt se, hvordan det kan gøre det. Ja, fordi det var meget et tv-spil. Det handlede netop om... Det var meget et tv-spil. Ja, men det var det bogstaveligt talt. Det handlede netop om, at man var i tv. Det er lidt sjovt sted, det her. Og jeg kan ikke lide det sted, de der ting, der giver sted der, det mærker jeg så meget for. Wow, ikke skadet. Nej! Så. Jeg ved ikke, hvorfor der er et eller andet feels good ved at så dræbe en masse på én gang. Ja. Der er et eller andet, der bare føles så godt ved at gøre det. Det er virkelig svært, og så sådan... NEJ! Sådan der. Skal du nu posere?
Okay, så der er lige bekræftet, at der ikke er nogen, der kommer over på den anden side. Åh, nej. En ny... Ej, jeg kan ikke lide, vi har så lidt platformer, vi kan hoppe på. Er der jumping? Åh. Oh. Åh, nej. Åh, oh, nej. Jeg tror, den forventer det. Åh, oh, nej. Okay, jeg ved ikke, hvordan vi gør det her, men vi prøver bare. Jeg kommer til at miste så meget liv af det her. Det kan jeg allerede sige nu. Ui, ui. Jeg brugte nemlig også mit speciale der. Det skader også. Ja, det håber jeg så også skal gøre. Nu skal vi se, om vi kan klare den her. Lol, jeg har skadet 69 på en af dem. Det er mega meget. Og dem, der har udrupstegnet, kan man ikke skade, tror jeg. Nå. Ah, det er nok det, der er... Gimme... Nej! Åh, oh, nå, no, man falder... Nå! No. Du falder bare ned! Ah, okay. Ah, det var sneaky af jer, det Wait, her. Kan man... Ja, så går sådan her. Lol, det der. Jeg troede, man ville dø. Ja, jeg troede om, man ville dø. Jeg regnede alt af, men bare instant blev nakket. Vi er ikke så nemme at narre spillet. Vi er ikke så nemme at narre. Ej, det går da meget fint indtil videre, tror jeg. Hvad er det, den her boss hedder? Jeg kan ikke rigtig. Kirsten? Kirsten? Nå, jeg synes, de her navn virker sådan lidt halvdansk. Ja, Kirsten, det virker Kirsten lidt sådan. Kirsten lyder meget dansk. Kirsten! Kirsten! Uha! Vi kæmper mod Kirsten. Jeg faldt ned. Sådan her. Kirsten! Ui. Sådan der. Det tv der skader man den med. Det er da rart at vide, at man ikke dør, okay, det tv der har det der billede der, skader man den med. Hvad fedt. Det der tv. Nå, okay. Og prøv at se, vi på tv, er det ikke sejt? Vi er sådan faktisk teknisk set live. Det her er et livestream. Er det det? Altså, TV'erne viser det live. Kom så! Ja! Ja! Okay, nu skal bare se. Nå. LOL, jeg fik det sidste shot! Det var meningen, at jeg ville vente til den kom op til, og så bare skyde med en normal pistol, bare sådan... Det gik det meget godt. Åh, nu er der også normal verden igen. Så? Ja! Ej, vi er sådan nogle gode magiske piger, synes jeg. Jamen! Det var faktisk virkelig godt. Jeg lige fik level op på grund af det. Vi dræbte Kirsten, eller N, nej, H-N-L-I. Også kendt som Kirsten. Ja, også kendt som Kirsten. Åh, nu må man lige sige det, så var Kirsten. Skal man prøve en til? Kunne man godt prøve. Skal vi prøve det? Okay, nu har vi sådan introduceret lidt forskellige karakterer. Ja, nu prøver jeg også lige en anden en. Prøver du en anden en? Ja. Nu bytter vi. Jeg synes, hun var så god igen. Jeg synes, du skadede for lidt. Alle hendes normale angreb skadede ingenting i forhold til. Og det siger du, når jeg har valgt at spille hende. Det starter stoppen af min gang. Okay. Det der musik her, ikke? Det lyder som virkelig sådan noget, der ikke... Det er sådan noget Tekken-musik. Badass-agtigt noget. Åh! Oh! Og man kan også se det på omgivelserne, de er også lidt mere specielle. Ah, ej, jeg kan godt lide det hele. Den her stil minder mig lidt om det der spil, der hedder Limbo. Eller hvad nu det hedder. Ja, det der med, at det er sådan meget silhuetter, det vi kæmper mod. Det synes jeg er lidt sjovt. Ja, nu skal vi lige vente med at gå. Okay. Bare lige lad din charge op. Ah, okay. Fordi hvis du bliver ramt lige nu, så mister du alt det liv, det der ligger i det blå. Kan jeg ikke dukke mig? Nej, det kan jeg ikke. Så. Må jeg gerne hoppe på dit hoved? Hvordan bruger man det mest effektivt? Det gør du med at trykke på B konstant. Og så også hvis du holder B nede. Det er også godt. Ui, ui. Ja, hun skyder meget hende her, men du får ikke så meget ud af det. Nej, netop! Det er faktisk lidt ærgerligt, at hun laver mange skud, men du kan ikke rigtig bruge det. Jeg synes det ikke, det skader så meget. Nej, det gør det ikke. Åh, du skal op ad. Ah, okay. Men jeg synes, hendes våben er virkelig... Åh, prøv at se de der vilde... Hun er virkelig akrobat. Ah, ja! Åh! Prøv at se, hvor OP Mickey er! Mickey er mega OP! Mickey Mouse. Mickey... Wow, sis. Det ligner, hvor du har skadet sådan 5 millioner der. Jeg kan godt lide den der, hvor du skyder, og så lander du sådan let og elegant ned. Det synes jeg faktisk er ret nice, den ting. Nej! Sådan der. Ej, det er så mega mærkeligt, når de dør, det der, hvor de bare kommer op på den måde.
Altså, det her spil er mega flot lavet. Altså, det er mega flot. Faktisk ret også godt lavet. Altså, jamen, det er super godt lavet. Spilmæssigt også mega godt, altså det er ret fedt. Jeg kan ikke forstå, hvordan det her kan være et doujinshi-spil, altså et fanart-spil. Jeg forstår det ikke. Jeg synes, det er så godt lavet. Ui, jeg kan bruge mit ult. Prøv at se mig nu. Se mig, søsk. Pas på med at blive ramt. Du blev ramt. Du mistede lige alt dit liv. Nå, gjorde jeg? Ja, du mistede lige et helt bar liv. Det er derfor, man skal lige passe på med ult. I see. Men hvis der nu er nogen, der måske er interesseret i at prøve det her spil, hvordan vil man så gøre det, Siske? Det kan jeg faktisk... Desværre er der faktisk én ting. Du kan teknisk set ikke prøve det her lovligt. Som i, der er ikke nogen mulighed at hente det her spil her, uden at man faktisk piratkopierer det. Fordi det her spil kunne kun fås i Japan. Og det var der ikke i så lang tid, eller? Ja, personligt, de sælger det ikke længere. Så hvis du gerne vil finde det, så kan man godt finde det. Men det er desværre, at det spil der ikke rigtigt er til at finde længere. Man kan sige, at det spil der er udgået. Ja. Det er lidt et gammelt spil. Det kan man så ikke rigtig se, synes jeg. Det er sådan helt mærkeligt det her med, at vi bare sådan små silhuetter. Ja, det er faktisk ret fedt. Det er sådan, der er noget sådan rigtig okay, det er der, så det er angreb, ikke? Ja. Hvordan? Jeg forstår det heller ikke selv. Er det bare dash eller sådan noget? Jamen, jeg ved ikke, om det er bare et dash. Pas på. Så du lige, hvor god Sammy var der. Så du lige, hvor god hun var til at undvige. Se, hvor godt det går lige nu. Det går fint. Sammy kan godt. Jeg har ikke idé om, hvad mit special er. Men jeg forstår heller ikke, hvad hendes special er. Jeg har også hele tiden prøvet at finde ud af det, men jeg ved det ikke. Åh nej, der kommer flere. Ej, det er lige nogle små ulve. Jeg kan virkelig godt lide det. Ja, det gør det, det gør det. Ej, de er mega seje. Jeg er den perfekte magiske pisiske. Den perfekte magiske pisviske. Jeg synes også, I skal skrive i kommentarerne, hvem I synes, der er den perfekte magiske pige. Hvem der er den bedste pige? Hvem er den bedste girl? Ikke kun bedste pige, men også bedste magiske pige jo. Ui. Ej, nu kommer de fra den anden side også. Jeg synes faktisk, viske er en god magisk pige, for at være ærlig. Det er altså en kompliment. Jeg er også en sej pige. Det er jeg glad for at høre, Siske. Du også selv synes. Hashtag Siske er en god pige. Jeg kan ikke se, hvad mit speciale det gør godt for. Jeg ved heller ikke, hvad speciale er. Jeg har også selv sådan... Prøv at finde ud af det, men jeg ved det ikke helt. Jeg tror, vi kan komme videre. Det ligner mere, at mit speciale eneste, det gør, er rent faktisk bare at skubbe mig selv fremad. Hurtigt. Ja, det synes jeg også, men jeg ved ikke, men sådan... Det ligner ansigt, synes det der... Det der herovre. Ja, det ligner faktisk lidt ansigt. Ja, det er faktisk lidt spooky. Ej, hvor uhyggeligt, egentlig. Det er det rigtigt. Altså, selve serien er også mega uhyggelig. Ui. Det går godt, det her. Slambam-siske. Det er faktisk ikke så slemt mod dem her. Au. Det siger vi nu. Du skal ikke jinx det. Magisk pi! Der kan ikke engang ramme noget. Og du missede det hele. Det er lige nu, jeg skulle have brugt det. Jeg skader meget nu med hende. Men vi får level op. I see. Og det er det, der er hele gimmick med det her spil, er, efter du har spillet én gang, kan du spille én gang til, hvor alle bliver sværere. Ja. Og du kan spille det i uendelighed, det her. Det er sådan et, ja, du kan bare blive ved med at spille det, og det bliver mere svært og svært og svært. Så der er sådan hele tiden udfordring i det. Og sådan, du kommer til at spille de samme baner. Vi går videre. Boom. Vi skulle lige gøre det der. Elsa Maria. Det er sådan nogle vilde navn, de har, må jeg indrømme. Det er Elsa Maria nu. Så. Hvad gjorde du? Jeg trykker på den her. Gør det igen. Og så bagefter den her. Så lavede den ligesom en charge-agt dernede. Åh nej. Åh nej, vi står stille. Jeg sidder og græder. Elsa Maria. Så. Jeg ved ikke, om jeg fortryder det der. Åh nej. Ulækker! Det ligner også en lille slimklat. Ej, den er ulækker. Ej, den er mærkelig. Så. Okay, vi skal lige se, om vi lige kan... Nej, ej, jeg kan ikke lide den her. Jeg synes, den følger for meget efter en. Det er ret ulækkert, det der arme der. Jamen, det er virkelig ulækkert. Også bare, når man begynder at blive til den der splat der med de der...
få animationsting der. Jeg ved ikke, hvorfor det minder mig lidt om sådan logoet fra Søsterne Græs. Det er ulækker! Den minder mig om logoet. Logoet fra Søsterne Græs. Ja, okay, det kan jeg godt se. Men ikke imens der er en splat, så ligner det vel ikke. Så ligner det ikke noget fra Søsterne Græs. Ej, det er ulækkert! Den er ikke lige de der arme der! Okay, gør sådan der. Så du det? Ja. Så du lige, hvad den magiske pige gjorde lige her? Ah, nej igen, nej igen! Det er så ulækkert, det der! Ej! Jeg tror jeg var Mickey. Det er godt, skadet meget. Ja, det har vi alligevel. Åh, nej, nu er det der. Jeg gør det til dig. Se, det går meget godt! Den har et træ. Åh! Du døde instant. Wow, okay, den der her ikke den set. Den instant nakkede dig lige. Den one-shotted mig så meget der. Jeg er så bange for, at den kommer til at gøre det der igen. Kan ikke lige gøre så der? Du spiller meget med din liv, kan jeg godt se. Ups. Jeg vidste ikke, det ville gøre det der. Hvorfor er vi stadig sort? Jeg tror, jeg ikke glemte at fjerne silhuetterne. Burde vi ikke have farver igen? Okay, det var faktisk ret uhyggeligt. Else Maria! Vores defeated! Else Maria! Vores Ophidio. Hvem er dæmonen? Kan jeg vide, hvem det er? Ej, det ved jeg ikke. Nu har vi ikke set Madoka i noget tid. Jeg synes, vi skal prøve hende igen. Okay, så prøver du det. Hun er dejlig. Så er der vild musik. Dum-dum. Åh, nej. Det der var lidt for dumt, der var at bruge. Ja, det var meget dumt. Man glemmer styring nogle gange. Vi venter lige. Vi lader lige dig charge. Så. Jeg tror, det er fint nu. Så. Boom. Og det går da meget fint sådan der. Jeg er ikke vant til at så hoppe på krydsknappen på en Xbox-controller. Det er med at være vant til på en PlayStation-controller. Ja, hun kan også godt nogle sjove ting. Jeg tror lige, det var mig, der gjorde det i starten. Det var ret effektivt, det der. Prøv at se, hvor sød jeg er, når jeg løber. Åh nej, de ændrede sider. Ui. Ej, det er faktisk ikke så slemt igen, det her. Det kan lige gå. Jeg ved ikke, hvorfor der er allerede rigtig comfy ved at spille det her spil her. Ja, det er faktisk meget nice spil. Ja, jeg tror lidt i forbindelse med, hey, man kender faktisk serien, så man kan faktisk godt sætte sig ind i sådan ting, der sker her lige nu. Ja, og hvorfor det hele er så twisted og mærkeligt. Ja, fordi stilen den er meget, meget twisted. Jeg tror, det er derfor, der er et eller andet comfy. Jeg kan godt lide et eller andet ved det her spil. Og så er der selvfølgelig anime. Og så... Anime er altid. Jeg skadede 155. Ja. Sidst, du skal huske at sige det på en feminin måde. Du er magisk pige. Jeg tror ikke, du kører. Så hvis du skal råbe, så skal du råbe feminin. Okay. Jeg er mega spie. Det skal være sådan helt. Nej. Sådan råber du feminin. Ui. Nej, de der kugler, de kaster. Jeg har ikke lige, men de følger sådan lidt efter. Se, den er problemet. Man kan godt smadre kuglerne. Nå, okay. Jeg kan smadre kuglerne. Her kan jeg bruge mit ult. Her gav det faktisk mening at bruge det. Ja, det gjorde det. Det var faktisk ikke helt tosset det der. Det må jeg give mig selv. Mit ego stiger. Hvor så? Hvor synes du gør sådan her? Du er så vild, søsk. Det der skader faktisk helt vildt. Ja, den skader virkelig godt. De skader mega godt. Det er sådan helt mystisk. Det værste, jeg synes, vi er i normale verden lige nu, ikke også? Det ligner lidt en normal verden. Det er lidt normal verden, ish. Den der var lige ved at så flyve ind i mig. So sneaky. Det går klart, på det stille. Okay, det har bare så stikket lige i numsen med mit spyd. Ej, wow, de gik lige forbi mit uld. Ej, det var dårligt, det der. Så må vi lige prøve at gøre sådan der i stedet. Boom! Lolly rykker bare ud i siden. Okay, jeg synes bare, du kan have ret OP i den her runde her, synes jeg.
Åh, jeg mister den meget. Åh. Så. Ej. Åh, jeg mister også en lille smule. Du er ikke ret højt level, faktisk. Nej, det er det værste af det. Det er faktisk ikke rigtigt. Sådan. Man får sådan lige, og så sådan... Nej! Jeg kan lige vise, at du rykker mod hinanden, fjenderne. Og du bare sådan på den ene side skærm, og jeg bare på den anden side. Sådan der. Boom! Løg, jeg så dem ikke engang. Du må ikke lave det ansigt til mig igen. Hvorfor ikke? Okay, jeg skal lige gøre sådan her. Ja, jeg ved ikke helt, hvad det er, det gør. Jeg kan ikke jeg helt... Jeg tror næsten, det er slags bombeagtigt. Jeg synes, da jeg brugte mod bossen, så synes jeg ikke, at de gik skadet så meget igen. Jo, det er sådan, folk ikke kan få gå forbi dem. Nåååååå, I see. Åh, oh, det skyder meget. Kan man ikke hoppe ned herfra? Hvor jeg er nu? Jo, du kan bare holde ned-knappen nede, mens du hopper. Nå, I see, mange tak. Uha. Jeg synes sådan hele miljøet i det her, det bliver sådan dystert. Ja. Åh, oh, på det se, hvad de der gør. Se, hvad jeg gør. De laver stråler. Ja, det kan jeg ikke helt lide. Åh, nej! Level up igen, tror jeg. Så. Perfekt. Okay, sådan der. Det går da meget fint. Hun er så sød, at du stiger. Wow, du skadede 227! Så du skadede mega meget med det der. Ah! Du er mega OP! Det er fordi jeg er level 19, og du er level 9. Hvorfor er du kommet så højt op i level? Fordi du ikke har spillet så meget, du kan længe. No. Det er andre, man får level per karakter. Ah, I see. Jeg tror, jeg skal prøve at styre Miki igen, så faktisk. Den kunne jeg faktisk godt lide at styre. Jeg har ikke... Ah, ja! Yeah. Oh no. Jeg tænkte også, hvorfor jeg ikke har fået meget som løbet. Det giver da meget god mening. Sådan der. Jeg synes, jeg begynder at blive god til sådan at finde ud af, hvornår jeg skal bruge mit ulv. Det er stadig en rigtig, rigtig god anime. Og igen, der skal den der meget anbefalet at se. Det er en... I mine øjne er det en 5 ud af 5. Ah, det var en rigtig, rigtig god en. Ja. Og det er også, den har også en filmversion. Det er stort set det samme som tv-episoden, bare i filmformat. Der er ikke rigtig så store forskel igen. Det var også fint. Den var også rigtig fint. Den tredje film kunne godt have været undværet. Ja. Den kunne godt have været undværet. Den var sådan lidt like, hey, vi det var til... meget fanservice ting. Et eller andet nyt skal vi lave. Åh nej. Sådan der. Boom! Så det gik det meget godt. Ah! Det lyder ikke... Ah! Jeg skulle lige til at sige, det lyder ikke sådan en magisk pige-agtigt, det der. Det lyder mere som en fugl. Lyder som en magisk pige. Det var søsken, og han lyder som en magisk pige. Ah! Jeg udnytter meget det her uld, synes jeg. Men jeg synes bare, man får uld hurtigt igen. Jeg tror, det er derfor, jeg sådan udnytter det meget. Men problemet er, at du skal regne. Det eneste, du skal se, nu mister lige en masse liv på grund af det. Oh. Det man satser på jo, når man bruger uld. Åh, det er selvfølgelig sådan. Man satser sit liv. Hvilket ironisk sådan bare var det, man gjorde i filmen og læst i animeen. Ja, det gjorde man faktisk. Men der er stadig et eller andet mega comfy ved at sidde og se den her animationsstil. Jeg elsker det. Så smukt. Sådan en fed stil. Ah, nej, au! No! nej. Wee! Sådan der. Nej, der kommer en boss her, tror jeg. Ja, der kommer... Når musikken slutter på den måde, så ved man, der er en boss. Jeg gør det så spørgsmålstegn, sådan et. I know who that is. Bossen er spørgsmålstegn. Held og lykke. Oh, det er godt nok stort, synes jeg, bossen. Hold da helt ferie, mand. Prøv lige. Den har et ansigt. Den er glad. Ej, den er uhyggelig. Den ser glad ud. Den er lidt uhyggelig. Hvordan angriber man den? Åh, sådan her. Ah, den har til gengæld meget, man kan slå på den. Åh. Åh, min guld, min evne er faktisk god mod. Prøv at jeg skader ikke ret meget. Åh, jeg har ikke meget liv. Åh, oh, nej. Jeg tror, jeg bliver lige nødt... Okay, den er faktisk nem at undvige, den her. Okay, jeg tror lige, jeg bliver nødt til sådan at løbe rundt og undvige lige nu, fordi jeg har ikke særlig meget liv. Jeg prøver sådan, ja, at skaffe lidt liv, så jeg har... Den er faktisk så slem lige nu. Det siger vi nu, ikke? Åh, oh, er de skadet, de der ting, der falder? Ja, de skader! Stenene skader! Og det er derfor, jeg ikke har så meget liv tilbage.
Oh, I see. Au. Oh, nej. I don't like this. Oh. Hvordan er det ansigtet, man skal... Nej. Åh, du var tæt på. Jeg kan ikke se, hvad der er skader på den. Når den nu kommer tættere på, så tror jeg, man skader. Den kommer tættere på nu. Okay, så for sin tid, når du skader. Så bruger jeg det her. Det gør jeg stadig ikke. Den er ikke tæt nok på endnu. Nej, åbenbart ikke. Jo, nu skader. Okay, nu kan vi skade den. Det der var ikke særlig smart af mig. Nej, Wood. Nej. Jeg kan ikke lide det der. Uhyggeligt. Så. Jeg mister meget liv der. Måske skal du løbe væk og lige generere noget liv, inden du begynder at slå. Nej, jeg skal nok vinde. Jeg er magisk. Du er magisk pige. Jeg har skrevet under en kontrakt. Ja. Nej, jeg dog. Jeg må gerne blive... Se, en lille kugle. Ikke det der igen. Ikke jeg tror, den er en flammekaster. Fjollet monster. Flammekaster! Wow, det skadede dig meget. Jeg kan ikke lade bekæmpe det der. Vi har ikke engang skadet den så meget igen. Nej, den har rimelig meget liv, den her. Ja, nemlig. Og så også hvor grim den ser ud. Den er sådan, den like... ser mega spooky ud. Der er sådan lidt gothic over den. Jeg forventer bare det der rigtig typisk asiatiske grin. Kan du kan godt skade den nu. Det eneste, jeg altid glemmer ved det her, det er, at jeg skal passe på de der sten, der falder ned nogle gange. Jamen, det kommer først på et tidspunkt, lige med. Ja, nemlig. Nu skal jeg bare lige huske at passe. What? Du må ikke falde ned her! Du instant dør! Her dør, mand! Jeg døde lige på grund af det. Jeg kan godt lide, hvordan et niveau det bare stiger fra 0 til 100. Men jeg kan godt lide, hvordan den lige går fra, at like, åh ja, hvis du nu falder ned, ikke, så dør du ikke. Nej, nu dør, mand! Der kommer sten! Hvad er det for noget? Der kommer spyd! Der kommer flere sten! Jeg troede, de var døde. Uh-oh. Ja, jeg tænker også, nu kommer ild. Here comes the fire! Nej, nej! Okay, den kommer tættere på, og vi kan snart smadre den igen. Der er faktisk... Nej! Nej! Var det en skyskraber? Jeg tror, du var ved at få en skyskraber i hovedet. Okay, den kommer nu. Vi kan smadre den nu. Den skal ikke have meget mere skade, før den dør. Det skal vi så heller ikke, kan man så sige. Jeg skader den i maven, kan du se den her. Du slår i maven. Get maveflægt. Nej. Jeg fik den! Nå, mig, hva? Vi fik den. Vi fik hende. Ja, vi fik den. Vi fik spørgsmålstegn. Vi fik en vis person. Hvorfor er du så langt brain? Ikke sej. Hvorfor har du 9? Jeg har ingen. Det er fordi jeg er Sammy. Fordi du er dum. Det er fordi jeg er dejlig. Prøv at se hvor sødt her lige nu. Kan jeg styre hende? Hvor blev du af? Jeg kan ikke styre hende. Nå. Og se. Lab. Ideen med det er nu har vi gennemført første, hvad kan man sige, omgang af spillet. Ja. Første omgang i spillet. Og det var første omgang. Men det bliver altså værre og værre og værre og værre. Og så kan du se... Så kan man så slå sin egen rekord på en eller anden måde. Så kan du se, hvad kan vi sige, hvilken runde man vil starte fra. Så man kan starte simpelthen for runde 2 i stedet for runde 1. Hvor det hele er sværere, så kan man se, hvad ens bedste tid var og sådan noget. Ja. Så ja, det var altså et rigtig, rigtig sjovt spil faktisk at prøve at spille. Det var... Pulelej magi Madoka magika. Cruella det vilde det Madoka magika. Vi sparer for en japansk. Ja. Så ved I hvad, folkens? Hvis I synes det er det så rigtig, rigtig spændende ud det her spil her, så ved jeg ikke om jeg på nogen måde kan give jer en guide til hvordan I kan få det, fordi problemet er lidt det her med at det teknisk set er et spil man ikke kan få længere. Det er et udgået spil. Så jeg ved ikke, måske finder jeg det på et tidspunkt, så kan det være at jeg kan prøve lidt på et tidspunkt at vise, hvordan man får fat i det. Men ellers, så vil jeg sige rigtig mange tak for at se med. Jeg håber, I synes, det var spændende at se og spille det her, for det er jo lidt meget anderledes spil end...
Og så alligevel ikke, fordi Nej. Det minder alligevel lidt om sådan nogle spil som Castle Crashers, ja. Med det der med at gå rundt og dræbe noget. Så på en måde så minder, er det faktisk lidt sådan lidt klassisk Robinson på en eller anden måde. Ja, ikke? Og ved I hvad, hvis der er andre spil, I gerne vil prøve at se at spille, der også sådan lidt helt vildt anderledes spil, ligesom det her spil med Grief Syndrome er meget, meget anderledes end så mange andre spil. Det er direkte et så anderledes spil, som da vi skulle installere det, der kunne man sad man bare sådan lidt, jeg kan ikke forstå, hvad der står. Det hele var bare sådan lidt det der med, at den prøver at load japanske tegn. Problemet er, det kan den ikke. Sådan ender bare med at vise noget og man kan slet ikke forstå, hvad der står, så man sidder bare der. Er det installere, jeg trykker på nu her? Vi har bare gættet os frem til, hvordan vi installerer. Ja, så vi gætter os bare frem til, hvordan man kunne starte det her spil. Fordi det er ikke på engelsk, så... Men i hvert fald, det er et mega fedt spil. Og selvfølgelig, hvis I også tænker, oh my god, den her anime ser faktisk spændende ud. Fordi den er jo baseret på en anime. Prøv at se den. Den er fantastisk. Den er 100% det værd. Kun 12 episoder, det er værd. 100%. Så jeg vil sige, vi skal rigtig mange tak for at se med. Og ja, bye bye!